Jeg hedder Vibeke Nørly, og jeg stiller op til Folketingsvalget. Hej, det er Vibeke Nørly. Som selvstændig erhvervsdrivende har jeg ofte oplevet unødvendigt bureaukrati, både i mine egne virksomheder og i de mere end 1000 virksomheder, jeg har været rådgiver for. Samtidig så holder tåbelige regler for dagpenge og kontanthjælp folk fast i stedet for at give dem frihed til at komme i et job eller til at blive iværksættere. Og det hæmmer både væksten og mulighederne for innovation. Det vil jeg gøre noget ved. Min virksomhed er absolut min passion, men det jeg vægter allerhøjst er min dejlige familie. Min mand, vores 3 sønner og deres kærester og resten af min store familie. For mig er det utrolig vigtigt, at vi skaber et samfund, hvor der er plads til en god balance mellem arbejde og fritid. Kortere tid på vejene og større fleksibilitet i virksomheder og daginstitutioner er bare nogle af de ting, der kan gøre hverdagen lettere for danskerne. Så sæt dit personlige kryds ud for Vibeke Nørly. En stemme på mig er en stemme på sund fornuft.